til, når vi møder efter ferien. Godt nok så er det nye fællesareal ikke færdigt, men garderoberne er jo væltet, så vi kan se, hvordan det kommer til at se ud, når der bliver skabt meget mere luft. Og det bliver jo sådan, at i løbet af januar, og måske lige starten af februar, så skulle det gerne stå klar med mindst 150 ekstra siddepladser. Og der synes jeg, det bliver rigtig spændende at se, hvordan vi nu skal få taget det med brug. Og jeg kunne godt tænke mig lige at knytte et par kommentarer til det med fællesarealet og den, måske jeg har taget nogle citater med, den elevundersøgelse, som I alle sammen besvarede for en måneds tid siden, eller sådan noget, jeg ved ikke, om I kan huske det. Der blev I spurgt om rigtig mange ting, og heldigvis så er I generelt vældig godt tilfreds med skolen, det er vi jo glade for at høre. Især er I godt tilfreds med jeres lærer, jeg synes, vi skal give dem en hånd. Men der er nogle små ting her og der, som vi skal have arbejdet videre med. En af de ting, som jeg så vil fremføre her i dag, det er sådan det sociale samvær på tværs af årgangene. Og jeg har taget 2 citater. Det er dels en første G-elev, der siger noget, så er det en anden G-elev. Men de er faktisk meget sigende. Der er mange, der har sagt noget lignende. Der er en første G'er, der skriver, det har skuffet mig, at der er så meget opdeling mellem første G, anden G og tredje G-eleverne. Og en anden G-elev skriver, jeg synes, der mangler fællesskab på tværs af klasserne, og at vi ikke rigtig kommer hinanden nok ved. Og de 2 elever er altså ikke alene med den fornemmelse. Og så jeg tænker, at når vi nu får et stort fællesareal, så kunne det jo være, at vi skulle bruge det som sådan et mødested, hvor man kunne komme hinanden lidt mere ved på tværs af overgangen. Vi har tænkt os, når vi sådan lige kommer efter jul, at vi nedsætter et udvalg bestående af elever, hvor vi skal prøve at få drøftet, hvordan skal vi bruge alle fællesarealerne, altså inklusiv terrasserne, hvad er det for nogle funktioner, vi gerne vil have. Der er elever, der taler om, at det kunne være dejligt med nogle hyggeområder, og andre de vil gerne have nogle stille områder, hvor man kunne arbejde med. Det må vi jo prøve at få drøftet i fællesskab, hvordan vi gør det bedst muligt, når vi får en situation, hvor vi faktisk har endnu mere plads, end vi har i dag. Så jeg tror, vi kan glæde os til en masse forbedringer, det håber jeg i hvert fald. Så skal jeg sige noget meget vigtigt, nemlig at hovedindgangen bliver også renoveret. Og det sker faktisk sådan, desværre ikke noget glastårn, men en lille smule glas. Det er sådan, at allerede i morgen bliver hovedindgangen lukket, så man kan ikke komme ind den vej. Og det kommer til at gælde helt frem til og med den 9. januar. Så det vil sige, når I møder igen efter juleferien, så skal I igennem kælderen. Så det skal I lige huske. Så vil jeg ønske alle sammen rigtig god jul.